folkeskolen blev Katy Perry mobbet for at få store bryster. Kan du ikke lige hente mig dyret, Mads? Ja. Mads, med dyret mener jeg din telefon. Ikke din fætter stok lange ben. Altså, du ved, din tissemand. Din penis. Altså, du hader mig, når jeg siger pik på Skype. Ja. Tak. Du skal have fundet dig lidt mere sikre at kvartere. De damer, du løber ind i, har vist ramt udløbsdatoen. Jeg skal ikke smittes med AIDS. Her, tag dit legetøj. Tak, som byder. Nu opkræver du ikke penge fra mig, som alle de andre damer vel. For jeg har folk derude, der tror, jeg ligner en på 14. Så hvis folk kan tro det om mig, så kan de sikkert også tro, jeg er en dame. Jeg kan faktisk også trille. Åh nej, nu hæver han sikkert håndhjernet frem igen. Vil du se, hvad jeg kan? Okay, magiske mass murderer. Lad os se, hvad du kan. Æble Apple-mobil. Lige om lidt smadrer han et vindue og siger, ha, windy windows. Der er et æble på. Det er derfor, jeg siger æble æble. Ligner jeg en komplet retard til dig? Hvorfor mobber du mig, Mads? Jeg troede, vi var bedste venner. Du tæller sgu ikke, din fede idiot. Jeg er da ikke buttet af jer. Kan dagens Danmark trylle et lille smil frem på min læber igen? Lad os høre, hvad I har at sige om Mads Orloff. Jeg synes, han er mega sej og fyldt med swag. Ja, jeg er ikke fed, Mads. Altså, jeg er i hvert fald ikke buttet. Han dufter dejligt. Stræk han også hænderne i bukserne hjemme ved dig? Og du kunne lide det. Fy for Joachim. Han er sgu så sej, at det er okay, hvis han tryller mig ned af hans bukser. Er du også blevet forført, Mikkel? Jeg har nogle frække tryllehænder. Mads, hvad er det dog, du har gjort alle de her børn dog? Tror du, han kan trylle min bror væk? Altså trylle din bror over til ham? Ej, det vil jeg ikke have. Han er som slik. Sød og lige til at spise. Han har jo nogle frække tryllehænder. Jeg kan ikke finde ud af, hvad der